Yes, god søndag. Der er stadigvæk godt lys. Så lad os udnytte det til at lave en lille ekstra del 3. Jeg står og laver to del video. Jeg står og forestiller mig fremtidens Danmark og 2050 omkring om 25 års tid. Vi er i år 2025 nu. Så men det er jo godt nyt. Dem som har været heldige og fået noget uddannelse op. Og få installeret sig i et hus, f.eks. her i Storkøbenhavn, få installeret sig et parcelhus. Det er jo godt nyt for dem, at deres hus kommer til at stige måske 100% de næste 25 år mod 2050. Men det er jo skidt der for alle generationer, alle de der mange 100.000vis af unge mennesker, der kommer efter dem, som også gerne vil have noget at bo i. Fordi det bliver jo svært, svært. Man skal have højere og højere indkomst for at komme ind på et boligmarked. Og men der kommer til at være en kæmpe gruppe i Danmark, som er super økonomisk velstillet. Det er så dem, der har lykkes at få købt en egen bolig. Og har fået en uddannelse og har et arbejde, så de kan betale deres ejendomsskatter og grundafgifter og ting og sager, man har, når man har hus. Og så har de en voksende, det man kalder en friværdi formue, voksende formue, som de kan bruge til at belåne på alle mulige måder, til at købe luksusbiler og sommerhus op og sejlbåde og sådan noget. Man kan låne på lån der til nærmest gratis lån, 2% renter og sådan noget. Når man først ejer sådan et parcelhus til 10 millioner, så tror man kan få lån så meget, kan man få smidt penge i nakken der til 2% renter og sådan noget. Så kan man bruge, og så stiger ens friværdi jo på 100.000 hver år. Så. Men altså, man skal også kunne betale, man skal betale afdragende, så man skal kunne betale ejendomsskatter og sådan, og afdragende på lånet og sådan nogle ting også. Man skal have en høj nok løn til at kunne holde det hele kørende. Og betale de ejendomsskatter og grundafgifter og de afdrag på ens boliglån og ting og sager og ens andre lån og sådan noget. Man skal have indkomst nok til at holde det her kørende, mens friværdien vokser og sådan noget. Så der kører mange familier, som børnefamilier der har sådan rigtig kørende, nærmest en hel virksomhedsregnskab. Deres regnskab, familiens næstebørn, de skal have sådan en revisor på. Det er sådan ligesom en hel virksomhed med millionomsætning. Hvis de både har dyr på selvhus, og de har sommerhus, og de har voksne børn, de har købt sådan en forældrekøbslejlighed, så nærmest sådan en hel virksomhed, så skal de have sådan en hel revisor på, og for det er sådan en hel millionomsætning med alle deres millionformuer, og hvordan de får det hele til at hænge sammen med alle deres forskellige lån og sådan, hvad der er billigst for dem, og ditten og datten og sådan. Så det er sådan en hel virksomhed, de kører nærmest sådan en moderne børnefamilie med sådan nogle store, det er jo rigtig store millionværdier. Og det bliver jo mere det i fremtiden, fordi husene, sådan nogle hus, der koster 10 millioner i dag, koster så 20-25 år, koster jo så 25 millioner. Så jeg synes også, som samfund skal man altså også vise hensyn til de knap så heldige. Der er mange 100.000 mennesker, som ikke lykkes at få en stor lang uddannelse. Som ikke har meget velstillede rige forældre. Som skal lave faktisk deres egen penge. De skal lave deres egen penge. De har ikke sådan nogle millionærforældre, som frier de millionærforældre til at gå og bruge deres penge. De skal faktisk selv spare deres penge op og betale deres regninger selv og sådan noget. Altså, det er jo nærmest umuligt for dem. Så nogle unge, der har sådan et job under 30.000 om måneden, er jo nærmest, og har, så har de så en tårnhøj husleje, fordi det er så svært. Og de kommer til at have en husleje på nærmest 10.000 om måneden og sådan. Kommer til at have mange høje udgifter. Det bliver svært for dem at spare penge op også. Det kan godt være, at man har 18.000 kroner udbetalt for sit job. Det lyder jo helt vildt mange penge. Så der er der jo også, men altså, det er jo så Danmark det her. Altså, hvis man har et job, der har 18.000 udbetalt, så
skulle man forestille, at man svømmer sig af penge, men der er så noget, der hedder husleje og faste udgifter. Så skal vi sige, at man har faste udgifter for 14.000 om måneden. Så man har en husleje på 8-9.000 kroner, og så har man billån og alt muligt andet, lidt gæld og sådan. Så skal vi sige, faste udgifter for 14.000. Og 18, det er rimelig vandt, så 18.000 udbetalt, og så trækker man så 14.000 faste udgifter. Jamen, så har man skaldet 4.000 tilbage, så er det 30 dage i måneden, divideret med 30. Jamen, så har du 130 kroner om dagen. Så selvom du har 18.000 udbetalt, jamen, så har du så dog nok lidt over 100 kroner om dagen. Du kan ikke engang købe en pizza. Det er derfor, jeg har lavet noget video, der hedder, de fleste mennesker i Danmark er så fattige. Man er så fattig, hvis man ikke kan gå ned og købe en pizza med en cola til, når man har et arbejde og tjener nærmest 30.000 om måneden og sådan noget. Så er der altså noget galt. Man ikke kan sætte sig ned, hvis man arbejder fuldtidsarbejde og tjener 30.000 og nærmest har 17-18-19.000 udbetalt. Man ikke har råd til at gå ned på en café og bruge 100 kroner til at købe en kop kaffe og en kage. Eller en pizza. En sølle pizza til 100 kroner og sådan. Men det kan man ikke, fordi mange har høje faste udgifter. Hvis man er alene og har faste udgifter på 14-15.000 og sådan noget, jamen så har man måske under 1.500 kroner om dagen. Det er ikke særlig mange penge, for det er også til benzin. Det er også til benzin og tøj og transport og tandlæge og briller. Og nye støvsuger og møbler og opsparing og mad. Og til gaver og juleaften og rejse. Og ny computer også. Nye computer skal man også bruge, og mobiltelefon. Og ting og sager så. Så er det altså ikke særlig meget at have 1.500 kroner om dagen. Så det er jo den virkelighed, mange, altså folk der har en løn under 30.000, som har måske 17-18-19.000 udbetalt. Jamen de svømmer altså ikke i penge, fordi de har så høje faste udgifter. Der er selvfølgelig nogen, der er heldige. Nogen, der er heldige, har en billig husleje. Der er nogen, der bor billigt i Jylland for 5.000 om måneden og så. Sådan et par der tjener 50.000 til samme måned. Manden tjener måske 30, og så konen er kassedame og tjener et par 20-50.000 om måneden. Jamen, så har de så bare en husleje på 6.000 og sådan. Så der er så også nogle, det kan man altså ikke. Man kan ikke få noget at bo i her i København for 5-6.000 kroner om måneden. Så. Det er sådan noget som mit. Men det mit skal renoveres, og huslejen stiger 40%, så om nogle år, så findes den her ikke mere til den her husleje. Så. Nej, det synes jeg, som man samfund, man skal lave nogle sociale ydelser, som dem, som er henvist. Dem, som er på folkepension, faktisk også kan betale deres husleje, og dem, som er berettet til kontanthjælp, faktisk også kan betale en almindelig husleje til en toværelseslejlighed. Og dem, der er på SU, faktisk har mulighed for at betale en husleje også, og gennemføre deres studie og sådan noget. Men altså, den regering, vi har nu, gør så det modsat, at de har lige taget et år. De har taget et års SU for de unge. Så det bliver endnu mere svært i forvejen overhovedet at gøre færdigt. De har nedsat kontanthjælp. De har lige taget en regulering væk for alle på folkepension. Der har været de aftalt en regulering på 700 millioner. På grund af den der afskaffelse af bededag. Stor bededag, så de gav, skulle de hæve ydelserne med 700 millioner i alt. Altså både kontanthjælp og folkepension og førtidspension. Sådan en som mig, der skulle have haft 1.100 kroner mere om året. Sådan 85 kroner om måneden. Det er ikke små, det er 10 cola. 1.100 divideret med 12. Ja, det er 91 kroner. Det er 91 kroner. Det er cirka sådan 10 store 2 liters cola, så. Så.
Og det er så mennesker, det er de mennesker, der er super privilegerede, som sidder og vedtager sådan ting. Dem, som går en gylden fremtid i møde nu med en fordobling af deres ejendomsværdier. Næst 25 år mod 2060, der vil deres ejendomsværdier, lejligheder og hus og sådan noget stige 100% igen her. Dem, der bor omkring her. Så der var en lille gruppe, ja nu er det ikke lille, der er så flere hundrede tusind, der bor i hus. Og det er derfor, de bruger deres politiske indflydelse til at stifte de der borgerlige partier så. Til at skære endnu mere ned, så de kan holde skatten ned, så de ikke skal slippe for mange af deres penge. Så de kan fortsætte med deres helt vilde luksusliv. De kan fortsætte et luksusliv på en lille løn på 50-60.000. De er altså ikke, de er ikke sådan super uddannet, de er altså ikke forskere og professorer og sådan noget. Det er ganske almindelige mennesker, som har taget en lang uddannelse. Som har en eller anden job til 50.000 og sådan noget. Men det er jo nok til at lave et helt vildt luksusliv, hvis man har fået installeret sig i et parcelhus her omkring Storkøbenhavn, der selvom man kun tjener 50-60.000 om måneden. Så og man, hvis man har sådan en sådan et hus, der stiger flere hundrede tusind om året, så er det jo nok til at kunne lave sådan et lille luksusliv. Men de bruger så deres politiske indflydelse til at stifte alle de der nye borgerlige, liberale alliancer og konservative folkepartier og alle mulige ting. Så. Og Socialdemokratiet er også blevet sådan et parti. Socialdemokratiet er også blevet sådan et friværdimillionærparti. Hvor de bare vil lave skattelettelser og nedskær. River almennyttige boliger ned og sådan ting. Så vi har ikke noget socialdemokrati mere i Danmark. Socialdemokratiet er blevet sådan et højreorienteret, eller et mærkeligt højreorienteret borgerligt parti. Som også bare laver skattelettelser hele tiden og nedskærer. De kalder sig bare reformer, justeringer og forbedringer og sådan. Men altså reelt, det er jo helt stille nedskæringer, og de bryder for lige og sådan nogle ting, fordi de lige kan spare lidt penge der. Så, men nu er jeg stoppe videoen, fordi jeg skal videre lave noget andet. Så jeg vil læse om Israel. Det vil tage mig ikke fordi jeg er ikke totalt pro-Israel. Men jeg har været sådan en kristen fanatiker. Som teenager var jeg sådan en kristen fanatiker. Men det er jo så Israel i religiøs forstand dengang. Israel er jo så også et fysisk land med alle mulige historier nu. Også arkeologisk historie og sådan ting. Så det er det værd at læse nu. Men altså Israel eksisterer også som et sådan religiøs begreb. Som man kender på Bibelen og sådan. Så jeg vil stoppe videoen nu, så jeg læser videre.